Jo, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag har vi altså endnu en video, hvor vi skal lave en giveaway. I ved jo allerede, at vi har lavet en giveaway-ting på den her, og i den her video, der finder vi altså også en vinder. Så bliv hængende, hvis du gerne vil se, om du har vundet. Wow, shit. Som sagt, det handler om giveaway, og jeg har fået tilsendt to kæmpe kasser. Den ene er den her, og den er altså sendt til mig, og det skal selvfølgelig siges, det her er ikke en sponsoreret video. Jeg har fået giftet nogle ting, og jeg kan afsløre, at det er fra Disney Nordic. Men den her kasse, den er altså til mig. Og så følger der sådan en her kasse her til en af jer. Så de har altså ikke kun sørget for mig, de har altså også sørget for, at en af jer kunne vinde den her kasse her. Men jeg tænker, at vi åbner min kasse. Så vi prøver bare at åbne en kasse, og prøver at pakke den her op. Og så kan jeg bare sætte den afsted, når vi har fundet en vinder. Jeg tænker, at vi bare skal komme i gang. Det bliver bare en lige hurtigt kort video. Wow, shit. Hvis du bliver hængende, så kan du finde ud af, om du har vundet et par TMA 2 HD Wireless Headphones. Og jeg tror, prisen ligger omkring, hvad var det, 500-2000, jeg kan ikke huske det. Nå, lad os prøve at se på det her. Opa. Sådan. Jeg kan afsløre med det samme, at det handler lidt om The Winter Soldier. Falcon and the Winter Soldier, som man selvfølgelig kan se nu inde på Disney+. Jeg har fået en t-shirt med Captain America skjoldet. Captain America skjold på brystet her. Og som I kan se, så er det jo Marvel Studio, The Falcon and The Winter Soldier. Sådan, det var den første ting, jeg har fået frem. Og så har jeg fået en tote bag og en nøglering. Jeg tror, det her, der bliver det sjovt. Okay, der er noget bubble wrap her. Det er svært ud. Og den er ret vild, den kasse her. Så står der helt branded her på siden af kassen. Marvel Studios, The Falcon and The Winter Soldier. Og så, jeg kan ikke se det. Og Disney. Ret lækker. Gifting. Okay, skal vi åbne kassen? Sådan. Så får man sådan en lille fin box. Og her står så, kære Kenneth, om det er Nova, Airsoft eller fotografi vlogs, så er vi store fans af det indhold, du lægger ud. Tusind tak. Dit svanebillede på Insta er ikonisk. Vi håber, du kan bruge Falcon and the Winter Soldier pakken og kan få, hvad står der? Og kan få set hele serien. 6. og sidste afsnit har premiere på fredag, hvilket jeg tror er i dag. Lad os snart drikke en kop kaffe og få fremtidige, hvad står der? Og tale fremtidige bedrifter. Eller hvad står der? Planer. I don't know. But I get the point. Med venlig hilsen, Sean fra Disney. Tusind tak, Sean. Og det er altid en kæmpe fornøjelse at kunne læse, at du følger med i de ting, jeg laver. Så men, lad os prøve at se, hvad der er i den her kuvert. Den første kuvert her, der er der en lille poster, tror jeg. Med The Falcon and the Winter Soldier. Der står også nummereret hernede. 179 af 300. Så ja, who knows. Det kan være, det bliver en samleobjekt. Det kan lade den til siden. Og tak for det fine kort. Nede i kassen er der så en drikkedunk. Det kan man altid bruge, især når man træner. En cap med Marvel Studios. Så tager vi lige den på. Den er som syd til mit hoved. Nykårens popcorn. Endnu en t-shirt. Med The Falcon and the Winter Soldier. Der er masser af det her i, og den her gang, jeg har lært fra de andre gange, at jeg skal passe lidt på, for ellers så kan jeg finde det hele lejligheden. Og det er godt, Nova ikke er hjemme lige nu. En pose MMM's. Jeg kan ikke sige det der. En pose M og M's. Et glas. Red Wings Twist. Ægte americano slik. Det er sådan nogle karamelstænger med strawberry taste, tror jeg der. Og så kommer vi til det helt sjove. Det er selvfølgelig deres to popfigurer af The Winter Soldier og The Falcon. Og jeg tror sådan set, det er det. Men bare kassen her alene er jo sindssygt sjov at have. Og det kan jeg virkelig godt bruge til alt mit airsoft-grej. Og vi er stadig ved at rotere rundt i lejligheden, så der er stadig der er kæmpe mangel på opbevarings. Så det kan jeg bruge. Tusind tak for de her to figurer. Tusind tak for hele den her lækre kasse, som passer helt perfekt ind til en fredag. Sådan en kasse her kan en af jer derude altså vinde. Og det, som I altid skal gøre, og det er altså super simpelt, I skal bare give mig et thumbs up og skrive en kommentar i kommentarfeltet, så er I automatisk med i konkurrencen. Og så prøver jeg at finde en ny vinder i den næste eller næste video igen. Endnu en gang, tusind tak til Disney og til Sean. Men vi skal altså have fundet en vinder til det her headset. Og jeg har altså arbejdet lidt forud, fordi jeg tænker, at vi skal ikke spilde tiden på det. Og hertil har jeg altså fundet en vinder. Det hedder Elias Kjeldgaard. Klar til at upgrade på min gamle Biodynamics, så jeg deltager selvfølgelig.
Du har vundet sagen her, og jeg håber, du ser den her video, så du kan finde ud af, at du har vundet. Ellers så finder jeg dig ind på YouTube, og så skriver jeg ind i kommentarer. Men hvis du ikke har svaret inden for en uge, så finder jeg en ny vinder, og så går den til ham eller hende. Det var alt for den her gang. Hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at subscribe til kanalen. Giv mig en thumbs up. Smid en kommentar i kommentarfeltet. Og slå på den der klokke der, så misser I aldrig en præmie, eller en unboxing video, eller en vlog. Og så ses vi i den næste.